Kan du ikke lave en intro, Mark? Det er du så god til, det har du aldrig prøvet. God dag og velkommen til den her video. Som rigtig mange af jer nok har bemærket, så er skidebukserne slettet. Og der er rigtig mange, der har spurgt hvorfor, og der har vi jo været lidt nære på den konto, må jeg nok indrømme. Ja. Fordi vi har faktisk ikke forklaret, hvorfor vi har slettet dem, og det har vi ventet med af gode grunde rigtig lang tid, og det er faktisk lidt for lang tid. Ja. Fordi hvis vi havde lavet den her video for en måned siden, så havde det bare været nederen på nederen på nederen. Nu er der håb forude. Men det der er sket sådan helt kort og godt, jeg kan ikke gå i detaljer med det, men det er, at der kommer nogle problemer ud af det. I og med, at vi var ude i de her huse, blandt andet uden tilladelse nogle af stederne. Og det må man ikke. Eller Mark? Nej. Desværre. Desværre. så derfor, ja, derfor blev vi nødt til at slette det. Da der kom for mange problemer ud af det. Men der er nogle ting, der er faldet på plads. Det vil sige, at vi skal i gang med at lave det igen. Ja. Om vi fortsat kommer til at skide bukserne, eller om vi kalder det noget andet, det ved vi ikke endnu. Hvis I har nogle idéer, så skriv det i kommentaren, eller bare skriv, hvad I synes. Altså, om vi skal fortsætte med at kalde det skide bukserne, eller om vi skal finde på noget andet. Hvis I har et andet navn, så skriv det. Ja. Men altså, det bliver jo nok lidt sværere at få godkendelse til det, hvis ja, man skriver, at det er skide bukserne. Man skal nok have lidt mere professionelle navn, hvis man kan sige det. Ja. Det der er i det nu, det er, at alle steder, vi tager ud i, der vil vi have en aftale eller en tilladelse til at være der. Og derfor må vi også lige have lidt tålmodighed med os, fordi det er super svært at få tilladelser. Bare finde ud af, hvem der har husene. Ja. Det generelt bare være svært. Og hvis det er en kommunebygning, så går der 100 år, før de svarer. Det kender folk, der også kommer til kommunen sikkert alt om. Mm-hmm. Og derfor omvendt skal vi også lige finde ud af, fordi vi har nogle af de gamle afsnit af skide bukserne, hvor vi havde tilladelse. Så om vi bare offentliggør dem igen, og de lige pludselig hedder noget andet, eller om de hedder det samme, det ved vi ikke. Det kan også være, at vi ringer til ejerne igen, og så optager en ny episode ud. Det skal vi lige finde ud af. Så have god tålmodighed. Der kommer skide bukserne slash et eller andet navn, hvad end vi nu beslutter os for at kalde det. Det kommer igen. Så ja. Jeg håber, I vil have lidt tålmodighed med os. Hvis I kunne lide videoen, så smid et like. Hvis I ikke kunne lide videoen, så lad være at smide et like. Jeg synes, I kunne like alligevel. Ja. Hvis I vil følge os på Facebook og Snapchat, så er det links i beskrivelsen. Så tror jeg, vi har meget med at sige, hva'? Nej. Niks. Let's go!